Velkommen til introduktion til Wolframsliberen. Dette er en Wolfram-elektrode, som skal slibes spids, før den bruges. Fra ny er elektroden flad i enden. Da den skal være spids, for man kan svejse med den, er det nødvendigt at slibe den. Først vipper man det store håndtag, dernæst vipper man det lille håndtag, og endelig placerer man Wolframen i rillen, som er vippet op. Dernæst lukkes håndtagene igen i omvendt rækkefølge, og maskinen startes. Derefter drejer man håndtaget i pilens retning, hvorved Wolframen slibes på slibestenen. Når Wolframen er sylespids, er den færdig slebet. Således ser en færdig slebet Wolfram ud.